Ja, altså, Flemming Rose, han mener, at det må være tid til at bryde med den her selvcensur. Mohammed kan man da godt lave en tegning af, så det gør han. Han arrangerer anden stribe danske tegner Mohammed, hvilket bliver modtaget i den muslimske verden med stor bestyrtelse og forargelse. Og danske imamer rejser til Mellemøsten med henblik på at øh, få folk nede i Mellemøsten til at blive rigtig sure på Danmark, og de skal til at brænde flag af og boykotte danske produkter. Det går helt amok. Og her har vi altså et klokkeklart eksempel på det her møde mellem den danske tradition for ytringsfrihed, der jo går tilbage til grundloven. I 1849, der har vi grundloven, hvor at vi får indført ytringsfrihed og religionsfrihed. For før 1849, der kunne man kun være lutheraner. Du skulle være i Danmark før 1849, skulle du være kristen lutheraner. Efter 1849, så kan du være baptist, eller katolik, eller ateist. Du kunne være, hvad du vil. Ikke? Det er den danske tradition. Det er, at vi har ytringsfrihed til at indgå i en fri diskussion. Og det er svært at acceptere, hvis man når man kommer fra den islamiske tradition. Og det er det, som er essensen i den her konflikt. Som afsluttende bemærkning kan vi sige, at i det her emne, så er definitionen på terrorisme central. Hvad er terrorisme? Og hvordan kan forskellige terroraktioner passes ind under de definitioner, vi kan komme med? Derudover så er kulturmødet mellem den europæiske civilisation, som jo er præget af kristendommen og oplysningstidens tanker om ytringsfrihed og borgerrettigheder. Og så mødet med den islamiske civilisation med dens forbud mod billeder og dens brug af vold i udbredelsen af sin tro med brug af jihad. Og her har vi Samuel Huntington, som jo er berømt for sin tese, der handler om, at han forudsiger, og det her det er så tilbage i 96, han skrev bogen, han forudsiger en fundamental konflikt mellem den vestlige civilisation og den islamiske på grund af nogle helt grundlæggende kulturelle forskelle.